Hej, mit navn det er Anja, og jeg er stifter af den veganske konfekturvirksomhed Glean. Vi crowdfundede 45.000 kroner på Coop Crowdfunding. Pengene er blandt andet brugt til at skaffe det fornødne produktionsudstyr til vores flødebolleproduktion. Derudover har platformen også hjulpet os med at skabe større synlighed omkring vores produkter og brand. Vi glæder os til at få vores produkter ud i handlen, og I kan se frem til at smage nogle lækre veganske flødeboller.